Vi skal have uploadet nogle billeder til skolens Picasa Web. Og jeg starter med at logge ind på vores webalbum. Det gør jeg ved at skrive adressen lef 2011 12. Og som adgangskode, der bruger jeg den adgangskode, vi bruger til lærercomputeren. Så logger jeg ind, og nu står adressen heroppe. Det er Didrik Johansens mailkonto for billeder, og jeg har valgt at vise et eksempel med 7. klasses billeder fra deres lejrskole i Aarhus. Og det jeg gør, det er, at jeg trykker på et af billederne, så trykker jeg enten Ctrl A, eller også så går jeg ned til det sidste billede, holder Shift nede og klikker en gang til og markerer alle billederne i albummet. Så går jeg herned og trykker Upload, og den skal hedde Aarhus 7. klasse, det hedder det allerede så. Det hedder albummet også, men jeg kan lave det om, hvis jeg har lyst. Jeg kan skrive kommentarer til, hvis jeg har lyst. Og jeg kan bestemme størrelsen. 1024 er en god størrelse. Man kan vælge andre. Små, større. Men 1024 er standard. Jeg kan vælge, at det kan vises offentligt på nettet. Det vælger jeg i det her tilfælde. Der er andre muligheder. Noget med privat, så ingen andre kan se det. Det er der selvfølgelig ikke meget idé i. Eller alle med linke. Det kan man også bruge. Jeg trykker på Upload der. Der kan vi se, hvordan den uploader. Og det går sådan rimelig tjept. Når alle 53 billeder i det her tilfælde er uploadet, så kommer der et skilt frem, som spørger, om jeg vil se det online. Og online kan man selvfølgelig også rette, hvis man har lavet fejl undervejs. Og det er sådan set det. Så er alle 53 billeder blevet uploadet, og jeg vælger vise online. Og her har vi så samtlige billeder. Så kan jeg jo gøre, ligesom jeg plejer med Picasa Web. Så det behøver vi ikke at gøre så meget mere ved. Nu er de uploadet. Alle kan deltage. Man bruger denne her adresse som brugernavn. Og passwordet, det var det samme password, som vi bruger til lærercomputeren. Og sådan ser det ud.